Hej, jeg hedder Michael Skødt. Jeg er kreativ direktør og ejer af Ambiente. Velkommen til vores white paper om domicilindretning. Ambiente er en virksomhed, der har været i gang i 22 år. Vi laver messer, vi laver shop shopper, vi bygger butikker. Og nu senest har vi sådan kommet ind i hele domicilmarkedet. Vi har bygget en bygning til os selv, og ligesom fået lært, hvordan man indretter sig rigtigt og disponering i en bygning og flow rundt i en bygning. Nu er der så kommet det hele her corona til, og det har jo selvfølgelig sat nogle nye standarder for, hvordan man skal arbejde. Vi kan jo se, at hjemmearbejdspladsen den har været en ting, der er kommet over de sidste mange år, og cirka 40 procent af alle virksomheder eller alle medarbejdere, de har ligesom, været vant til at have en eller anden form for hjemmearbejdsplads. Og det har selvfølgelig ledt ind på nogle nye tanker omkring det at, at interagere med hinanden og at være på en arbejdsplads. Arbejdspladsen er der, hvor kulturen bliver skabt, og derfor er det selvfølgelig også vigtigt, at man finder en eller anden fælles platform for at være sammen, selvom man sidder derhjemme. Vi tror ikke på, at arbejdspladsen nogensinde den, den nogensinde dør, på grund af, at man bliver nødt til at være sammen og danne en fælles kultur. Vi tror også på, at, at der bliver mere af den der hjemmearbejdsplads. Men når man så mødes ude på arbejdspladsen, hvad er det så, man skal? Skal man komme tilbage til det kontor, man, man, man havde før corona? Eller skal man prøve at arbejde lidt mere på at få, få mixet mellem hjemmearbejdspladsen og, og virksomheden til ligesom at smelte lidt mere sammen? Så de, de godheder, man har ved at være derhjemme, det vil sige, at man, har, man kan sidde lidt ude ved sit spisebord, man kan sidde lidt inde på sit kontor, man kan sætte sig lidt ind i, øh, i stuen og sidde i den bløde sofa. Jamen skulle man så ikke tage nogle af de gode elementer, som man benytter derhjemme, og tage dem med ind på arbejdspladsen lidt? Så det at sidde ved et skrivebord, bare sådan helt traditionelt, og komme om morgenen og klappe lidt på sin computer og hjem igen om aftenen, jamen den er jo lidt om, under afvikling, øh, ser vi. Æh, I dag arbejder man jo også med rigtig meget med med flyverpladser, som er introduceret til rigtig mange virksomheder. Så man kommer om morgenen, og så tager man den plads, der er nu er ledig et eller andet sted. Men i stedet for det et skrivebord, så kunne det jo også være i sofaen. Det kunne også være andre steder i virksomheden. Vi tror i hvert fald på, at det er vigtigt, at folk de interagerer med hinanden. For det fysiske møde, det kan noget helt specielt, i stedet for bare at sidde på Teams eller Zoom, eller hvad så man nu bruger. Så, så indretning i, på domicil og kontorer i det hele taget, der tror vi på mixet mellem de, de faciliteter, vi har derhjemme, og de faciliteter, vi traditionelt øh, har set i, øh, i kontorerne. I og med, at der måske også er, er flere, der så vil jeg arbejde hjemme i nogle tids, steder, men så kan det være, at presset på øh, arealet, eller de antal af medarbejdere, der kommer ind hver morgen, måske er mindre. Det vil sige, at vi lige pludselig også får advokeret noget plads til, at vi kan holde noget mere afstand. Øh, så der kan komme lidt, lidt mere afstand mellem skrivebordene, der kan blive sat øh, nogle områder ind til. Øh, nogle loungeområder eller nogle andre øh, områder, hvor man, hvor man kan noget andet end at lige at bare sidde helt traditionelt vis på, på sit skrivebordsplads. I Ambiente er vi en virksomhed, som har rigtig mange forskellige faggrupper. Det er jo, synes vi er rigtig vigtigt, at de her faggrupper de er sammen og de interagerer omkring noget, for at dele viden og, og være sammen, så der ikke bliver et, et A-hold og et B-hold, eller blå mænd og hvide mænd. Ved os, der har vi fuldstændig slået den, de der termer ihjel, så vi er alle sammen fuldstændig på samme niveau, for der er brug for os alle sammen. Og derfor har vi jo også lavet øh, nogle forskellige afsnit, hvor vi kan mødes, for selv omkring vores kaffestationer, omkring vores kantine, omkring vores mødeforhold. Så vi har i, i siden marts 2020 været rundt i rigtig mange virksomheder og hjulpet rigtig mange med at få omstillet deres flow eller omstillet deres skrivebord og lavet nye tendenser, øh, nye øh, tiltag, sådan at når folk begynder at komme tilbage, at så øh, kommer de tilbage til en anderledes arbejdsplads, hvor der er lagt mere vægt på, på det at, at være sammen og det at interagere sammen og måske lidt mere afstand mellem øh, Mellem, så man stadigvæk kan opretholde det, som vi nok kommer til alle sammen at leve i lidt mere end anderledes verden i fremtiden. Hos samme ende har vi jo bygget et nyt domicil til os selv. Vi havde nogle store udfordringer med vores flow på vores værksteder, og det har vi så fået løst ved at få nogle flere kvadratmeter. I den sammenhæng der fik vi så også mulighed for at kigge på hele vores egen måde at sidde på og være sammen på som medarbejdere inde på kontoret. Vi har egentlig sådan et storrumskontor, sådan traditionelt vis. og så har vi lavet nogle, nogle zoner rundt omkring, hvor man kan mødes på anden vis. Vi har nogle kaffestationer øh, placeret i, i virksomheden. Vi har ikke mange kaffestationer, vi har nogle enkelte, for vi vil gerne have, at, at de forskellige medarbejdergrupper, vi har, de mødes og interagerer med hinanden, for der sker noget specielt, når det er sådan, at dem fra produktionen render ind i en designer ude ved kaffemaskinen. Så kommer man til at snakke sammen på en anden måde, end man gør hen over skrivebor. skrivebord. Vi har også i Ambiente syv store mødelokaler, og alle mødelokalerne de er indrettet forskelligt, fordi vi er forskellige mennesker. Vi holder forskellige møder. Der er nogen, der godt kan lide at sidde ved det store konferencebord, og der er nogen, der godt kan lide at sidde i en sofa. Nogle gange skal man jo have det store økonomimøde, hvor man har det store regnjakke op på skærmen. Det skal vi sidde ved det årlige bord, og vi kan sidde og tegne og skrive på vores blogge, men andre gange skal vi også bare have den helt personlige medarbejder-samtale. Og der sidder vi så i et andet mødelokale, som er indrettet med nogle sofaer, hvor man får en mere intim snak med medarbejderne. Det vi det er, som kan se som ejer og som har jo været en tendens igennem mange år, det er det med, hvordan tiltrækker man nye medarbejdere? Fordi det, den, den store kamp, det er jo selvfølgelig at få nogle kunder, det er en side af at drive en virksomhed, en anden side det er også at få de rigtige medarbejdere til at servicere de kunder, man nu har. Så hvordan tiltrækker man gode medarbejdere? Jamen det er, tror jeg på, at man gør ved at stille nogle årlige forhold til rådighed for medarbejderen, så det ikke, som måske i meget gamle dage var sådan, at man mødte ind på det der kontor, kontor, og så sad man der fra 8 til 4, eller hvor langt man nu arbejdede, og så gik man hjem igen. Men interagering og det sociale liv er blevet større og større med tiden. Og det er en af de ting, man kan tiltrække medarbejdere på. Lave nogle årlig forhold, så folk kan føle sig trygge, men også føle, at de er en del af den kultur, at de ikke bare bliver proppet ind på et kontor. Så hvis man sidder derude og tænker på, hvordan man kan tiltrække nye medarbejdere eller gøre noget for sine medarbejdere, jamen så er det jo meget på tanke på at, at, ligesom at få at taget de tendenser, der er i, i samfundet, med og hjemmearbejdspladsen øh, og få den måske lidt mere integreret i... i ude på virksomheden, så nogle af de elementer, man har derhjemme, for dem er arbejdet ind i, øh, i virksomheden, så den bløde sofa, øh, højbordet ude i køkkenet, øh, skrivebordet, alle de faciliteter skal man ligesom tage med ud på arbejdspladsen, sådan at man ikke skældner med, nu er jeg hjemme og nu er jeg på arbejde, at det egentlig godt gå hen og blive en flydende enhed, øh, hvor man øh, er lige så effektiv, og man er det ene og det andet sted. Når man tænker indretning, så kunne man jo godt øh, forledes til at tro, at sådan noget det koster en masse penge. Og det kan det som en også gøre, men øh, hvis man sidder der med tanken om, at nu har vi jo lige bygget om for tre år siden, og nu skal vi ikke tage mere, fordi det, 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 det er for omkostningstungt, så skal man bare hele tiden tænke på, at, at der kommer hele tiden nye ting fra omverdenen, som man skal tage hensyn til over for ens kunder, men det gør der også for ens medarbejdere. Der kommer nye krav for medarbejdere, der kommer måske nye faggrupper ind, så de skal jo hele tiden sørge for, at vi optimerer på vores medarbejderstab og sørge for, at de har det så godt som overhovedet muligt. Fordi deres trivsel er vigtig. Lige snart mennesker har det godt, så præsterer de bedre. De yder en større indsats. De er mindre syge osv. osv. Og, og det er jo klart, at alt det der, det drøber jo ned på virksomheden. Og i sidste ende, så handler det jo om bundlinje. Det, man bare skal huske på, det er at tænke sig om, hvad er det, mine medarbejdere skal lave i min virksomhed? Hvorfor skal de komme? Hvor mange skal egentlig komme? Hvilke grupper arbejder vi i? Har vi nogle forskellige afdelinger, der er vigtigt, at de sidder tæt sammen? Så kan det ikke nytte noget, at den ene afdeling sidder i den ene ende af huset, og den anden afdeling sidder i måske i en helt andet hjørne, som er langt fra hinanden. Fordi så bliver det måske besværligt at mødes. Det kunne være, at de afdelinger skulle flytte sammen og var tættere ved hinanden omkring noget mødefaciliteter øh, imellem de to afdelinger. Så sådan nogle ting kan man jo hele tiden kigge på at investere i, og den, det, det koster jo ikke nødvendigvis noget at flytte et skrivebord øh, fra, det, fra den ene side til den anden side, hvis det er der, det, der giver noget bedre trivsel og noget bedre harmoni mellem nogle grupper eller nogle medarbejderstab. Øh, det vigtigste er, at du skaber nogle rammer, hvor de medarbejdere de brænder igennem og ikke brænder ud.